Prøv at, hvis du fortryder, så skriver vi igen. Skat. Super fedt, Sanne. Så er vi fuldtallige. Ja, Dennis, jeg troede ikke, du kom med. Jo. Goddag. Det er for tidligt, der græder du. Ja. Goddag, Esther. Det var godt, du kom med. Nå, selvfølgelig gjorde det. Selvfølgelig. Hej, Sanne. Hej. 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 Hej, Dennis. Du får også kram. Nå, for søren. Jeg har kun ret op til én, så det... Jamen, jeg skal nok række op til Dennis. Så skal jeg nok hjælpe mig. Nej, jeg kan godt rene ting selv. Det... Ja, jamen, det ved jeg godt. Jeg tænkte bare, så kunne I også lige få snakket, ikke? Jeg gør det. Vil du ikke gerne i jakken? Jo. Sorry.